no se hace. Hej vi er. Det er Vinke. Jens, så er vi klar til afgangen. Op med tommelfingrene. Prøv at se dem. Starten er med nu. Skal du have af derovre, ja? Jeg ved, om de er i bussen der. Thank you.
lidt spændende. Far! Se nu, ej! Nej, far! Nej! Er I klar? Jeg får nøjet, den ligger nu. Kan vi sige hej til kameraet? Kan vi sige hej? Ja. Kilik. Hej Nicoline. Kilik, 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 kilik. Hej. Okay, hvad laver Jesper? Så vi sidder Sebastian. I to sugerøver. Dejligt. Lækkert. Ja. Men det er faktisk meget sjældent, man har herude. Det er ikke blæsag. Ja. Altså, ja. Lige nu, det har blæst. Det har været totalt sådan noget storm hernede hver dag. Det blæser simpelthen så meget. Ved du hvad? Du, det der, det er det eneste vand, vi har. Det er lige nok. Hvad er jeg gjorde bare? Hvad er der nu? Vi bliver filmet. Slow motion. Vi laver slow motion. Okay. Jeg far, jeg vil gerne prøve her nu. Vil du gerne prøve igen, okay? Og så skal du bare... Ja. Oh, det er så godt, når du kører selv, gør det, eller? Det her, det er bare totalt hæppet. Den er så stor vogn, den der vogn. Og vi kører rundt af et større barn, ikke? Det er bare evigt lykkeligt. Han går i vores kvistal. Jo, selvfølgelig. Du vil pakke det ind. Skal du have bukserne ind? Kom, få bukserne ind. Der. Hey, det har det trøffel der. Ja, ja, der var den. Så ringer jeg til dig. Hvad fanden er det? Du sagde, du gerne vil se mig. Du skulle lave noget, jo. Du skulle komme og lave noget.
Ja. Og der kan jeg huske, der var en, der spurgte mig, da jeg gik i gang med det. Hvor er I henne? Appelsin. I sommerhus, er det rigtigt? Appelsin. Kom bare. Hop. Så vinker vi.